Jeg vil meget gerne fremad. Så. Ja, ja. Rolig nu. Ja, jeg kan heller ikke rigtig holde hende. Vi skal lige have dem derinde for. Det tror jeg ikke. Dygtig. Se, hun vil ned der. Du er sej. Så. Jeg vil så gerne det. Jeg op på det her igen. Nej, hun er faktisk rigtig dejlig. Dygtig. Dygtig. Vi tøller jo bare derudad. Ja, det gør. Det er tit det der, at man ikke kan styre den der tøl, ikke? Dygtig. Wow. Dygtig. Dygtig. Det var godt. Dygtig. Vi har ikke lige den bedste stopknap her. Dygtig. Ui, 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 ui. Vi kommer lige drønende ind her. Dygtig. Jeg skal bare gå rundt i cirkel heroppe. Jeg kan godt lære det. Dygtig, ja. Det kan du nemt sige. Nej, der var nok inde i haven. Var der ikke noget inde i haven? Dygtig. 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 Ja, det er i hvert fald anderledes. Hun tøller jo bare derudad. Hun vil bare gerne ned til hendes følge. Så jeg har svært ved at stoppe hernede. Ja. Jamen, hun er bare vant til det. Hun er vant til det. Dygtig. Så vi laver lige sådan lidt sidelæns her. Okay, jeg godt. Ja, men det er svært, ja. Nej, men jeg koncentrerer mig lidt om at ride, jo. Det er jo. Jeg skal nok være mere opmærksom. Det hun pisker jo bare ud af. Vi skal til venstre, ja. Venstre. Dygtig. Godt. Dygtig. Det er nok længere ud, skal det ikke? Synes du det? Kom. Jeg skal lige stoppe den her hest. Det er skide sjovt. Det er meget godt klaret. Rolig. Nå, jeg morer mig. Ja. Jeg bliver lidt master. Dygtig. Dygtig. Ja. Virkelig dygtig. Så dygtig. Du skal da bare få følgedagen på pladsen også. Nå, jeg er så bare lover. Ja, vi skal til højre. Ja. Til højre, så vi holder igen. Kom ind. Dygtig. Skal vi ikke til skråt igennem? Jo. Nu vil jeg mest. Dygtig. Ikke så hurtigt, ikke så hurtigt. Så skal du være... Ikke gas fra dig. De andre ting giver de godt nok gas. Jeg skal lige vente lidt. Dygtig. Han er bare drønende. Det var godt. Der er vi hjerte herfra. Og vi giver lige gas. Så. Nej nu. Hop rundt, ellers bliver vi mest. Ja, det er jo det, fordi jeg har ikke meget plads her. Dygtig. Dygtig. Jeg har stadigvæk svært ved at se den bane der. Ja. Så er der lidt solnedgang og dygtig. Hold igen. Dygtig.
Ej, dig der. Over til den anden side. Ej, I skal mere derovre, skal I ikke? Jeg synes, jeg bliver mast. Ja. Det er svært at se den bane. Kan vi ikke bare være enige om det? Det er så meget nemmere, når vi har et hegn. Ja, lige præcis. Dygtig. Så hvis vi kan bare nogenlunde her, Ja. så bliver vi så gode, når vi har et hegn. Ja, lige præcis. Det er godt, Karin. Ja. Er jeg egentlig sammen med andre? Det er jeg godt. Nej. Ja. Jeg tror på den der. Så er det ikke så sjovt, ikke? Dygtig. Du er så dygtig. Dygtig. Hun tøller sgu bare derudad, men som om hun ikke har lavet andet. Ja. Stopper vi. Dygtig. Det var godt. Dygtig. Du er dygtig. Du er så dygtig. Hun tøller jo bare derudad. Det var ikke mig, der var stærk. Skøn hest. Hun er en skøn hest, altså. Tøller bare, hun er svær at stoppe. Det var meget frembragt i den. Det var godt. Tøller bare derudad. Dygtig. Meget, meget fin hest. De, der ikke har fået væk, det husker lige. Undskyld, Smidur. Du kan holde nu op, det er ikke. Ej, det var også kun lidt sjov nu. Hold op. Hun gider godt. Ja, hold op. Hun tøller jo bare derudad. Det er den mest villige hest, vi har. Hun er ikke det nemmeste at stoppe. Ja, men det er sådan en gensidig aftale, man laver. Okay. Jamen, Ja, hun det er var så fedt. sjov at ride. Det er min yndlingshest. Det var virkelig Og du har dejligt. fået handicaptøj. Ja, både på den ene og den anden måde her. Ej, det var virkelig... Den er så sjov at ride Det var på. fantastisk. Vi skal ikke ride mere, vel? Jeg tror det ikke. Tusind tak for lån. Min ryg er lidt træls i Jeg tror, dag. det er nemmest at ride udenom vejen. Ja, med alle de der led, vi lige skal. Gud, ja, selvfølgelig, ja. Nå, Men det kan være... hvor er du Ved du hende dygtig. hjem? Altså, jeg kan også godt det, ikke? Jeg har også havetraktoren. Det skal jeg få